Den er simpelthen for vild, den her bluse. Altså det hele her er simpelthen for vildt. Det er fra Munde, og det er jamen, altså virkelig en kæmpe stor kærlighed, jeg har til Munde. De laver altid, altså virkelig, jeg har helt optur over det. Det er virkelig altid mega sejt. Nå, jeg starter lige med den her body. Det er nemlig en body, der er lige et par knapper hernede, så man kan godt lige åbne og tisse, hvis det er det, man skal. Men ellers så er det jo altså ned over den ene skulder her, op her, hul her og hul her, i det lækreste bløde materiale. Og så ligner det jo ligesom sådan noget, jamen jeg så får sådan en tanke om sådan lidt noget natteliv, noget diskolys af en eller anden art, noget fest.